tre vævninger er inspireret fra oplysningstiden. Og den inspiration, jeg har hentet, er fra Albrecht Dürer, den tyske billedkunstner, og stjerneforskeren Tycho Brahe på Wien. Sådan et stort projekt, det kræver en masse forberedelser, indfarvninger, garner. Og når man væver det, kan man faktisk kun se en halv meter af projektet af garnen, inden man ruller det ned. Men det er dybt fascinerende til sidst at klippe tæppet ned og se det i sin helhed. Jeg tror, som barn har jeg set det første næsehorn i Zoologisk Have, og senere i livet så har man nogle gange stødt lidt på det, og blandt andet på Kronborg fik jeg så denne her bog, som fortæller om så mange menneskers interesse for det her dybt mærkværdige dyr. Hvis man først er fascineret, så er man ligesom fanget til at ville lave et udtryk af det. Så må man på research. Så jeg gik over på Statens Museum og så mange af de ting, som Albrecht Dürer i sin tid forærede den daværende konge Frederik den 5. Albrecht Dürer var en tysk kunstner, som netop i år 2015, for 500 år siden, lavede det her træsnit af næsehornet. Og det har jeg så forstørret op og vævet tre inspirerede vævninger her på atelieret. Men så tog jeg på Det Kongelige Bibliotek for at se kort fra den periode, som de har en vidunderlig samling. Og i det her, der kommer Tycho Brahe og alt, hvad han opdagede og gjorde på Wien med at finde sin supernova ind over det hele. Så alle de der baggrunde var så rige at arbejde videre fra. Det første dyr, det var en gave til paven, men desværre uden for Rom, så drukner det, fordi der kommer storm. Og så går der 200 år, hvor hollænderne er blevet en stor søfartsmagt, kommer med et andet dyr, som har været vennet til mennesker, som lever i 18 år, bliver vist i hele Europa og i København som det nordligste i 1755. Jeg synes, at dyrene skulle starte deres rejse til Europa ved at komme ud af junglen. Og der er den bevægelse i billedet, fordi der er faktisk mange ting, der sker. Men teknisk, vævteknisk, der er altså nogle fascinerende ting. Blandt andet selvfølgelig, fra min opfattelse, er hornet på ungen og hornet på moren, har jeg kredset om. Plus heroppe på morens billede med væveteknikker i sumak og i gobelinvævning i silker og de japanske også silkegarner, som jeg alle sammen har indfarvet selv. At det spiller sammen med den facon, som det her dyr har, og fascinationen af, at de aner ikke, at de er på vej til havet. Pludselig kan barnet se havet og styrter afsted, ligesom alle andre børn også vil gøre. Og moren kommer sindigt roende ved siden af, og de når havet. Så har jeg arbejdet med et havmotiv i mange sammenhæng, og vendt det, sådan at her kommer den ud til havet, og så drejer jeg faktisk 90 grader i tegningen, uden at du skal kunne fatte det helt, så bevæger det sig som bølgeskum ud mod havet. Det grønne og det gule og farverne beslutter jeg hen ad vejen, men jeg har det inde i baghovedet, fordi jeg har en grundtegning af hele forløbet. Og det føler jeg så med frihed til at gøre tingene, som jeg synes, de skal ende med at udvikle sig. Normalt ville man have lagt en stang i underkanten af tæppet. Det har jeg valgt helt bevidst at fravælge.
Og så har jeg synes, at det skal have denne her bevægelse, som er i naturen. Der er ikke noget, der er lige. Så de går gennem junglen og bevæger sig mod havet og når derud, og så sejler de til Europa.